Og til at inspirere os til at lave sunde retter og velsmagende retter med kyllingprodukter her fra Rose Kylling, så har jeg simpelthen fået besøg af dig, Mai Knauer. Velkommen til. Tak. Du er madskribent, du er kogebogsforfatter, du er madstylist, og så har du også din egen madskole i Italien. Ja. Og du skal simpelthen lave 3 retter for os i dag med hakket kyllingekød. Og kan du ikke lige gøre os alle sammen lidt sultne, hvad vi kan forvente her den næste times tid? Det kan jeg. Jeg har taget udgangspunkt i det italienske køkken, så vi får en masse smag og farve og smukke retter ind i vores hakkede kylling. Den første ting, jeg vil vise, det er en fars, som jeg laver med hakket rosekylling, hvor vi putter lidt løg i. Så den første ret, jeg laver, det er en kylling linse tomatsauce. Og det, der er jo vigtigt, synes jeg, når vi laver mad, det er, at vi også tænker på de nordiske kostråd. Så vi skal spise mange flere grøntsager, end vi gør. Vi skal have mange flere fiber ind, og vi skal spise bønner og bælgfrugter. Og så skal vi prøve at lade være med at få for meget kød. Og der er det, at det hakkede kyllingkød kommer så godt ind, fordi at det ikke indeholder så meget fedt. Jeg tror, det er 8,8 per 100 gram. Der er masser af protein i. Der er 18% protein i per 100 gram. Så det er ret meget, og det giver jo også en skøn mæthedsfølelse. Så også hvis man træner, og hvis man har store køkkener, har mange børn hjemme, så er kyllingkød virkelig en god ting. Fordi det indeholder alle de gode ting. Og så er det også det, der har den bedste bæredygtighed. Det sætter ikke det store klimaaftryk, som alt det røde kød, som vi også godt kan lide, men som vi skal nedsætte. Og hvad har dine tanker været ved den ret, du laver nu? Fordi hvis man også har lyst til kød og gerne vil spise det, men man samtidig også gerne vil have banket, en masse af de gode grøntsager ind, hvordan kan man så gøre det, så man på en eller anden måde også skjuler dem lidt og får den der, det virker bare som om, jeg kun spiser rent kød her? Ja, det er nemlig tricket. Det er jo ligesom at lave nogle retter, som er lidt velkendte, som vi kender lidt i forvejen, og så bare få proppet masser af både grøntsager i den her tomatsauce, som jeg laver. Der er både courgette i, og der er palmekål. Hvis ikke man kan lide palmekål, så kan man bruge broccoli, eller man kan bruge en anden form for kål. Man kan også lade være at putte en anden grøntsag i. Det er bare ligesom at få masser af grøntsager i, fordi det er det, der gør, at det bliver farverigt. Og jeg synes, når vi laver mad, en ting, der er rigtig vigtigt, det er, at vi skal huske alle sanserne, når vi laver mad. Vi skal huske, at det første, der ser, når vi kommer ind i et køkken, hvor der er lavet mad, det er, at det ser lækkert ud, og der dufter godt. Selvfølgelig skal det smage godt, det siger sig selv, men hvis det smager godt, og det ikke ser godt ud, eller ikke dufter ordentligt, så spiser folk det ikke. Så vi skal have gang i alle tingene på én gang, for at gøre folk glade. Og nu så jeg jo, at du puttede nogle pinjekerner. Puttede jeg lidt pinjekerner ned i, og lidt løg, og så puttede jeg lidt parmesan i. Og de her pinjekerner, du har puttet i det hakkede oksekød, er det for at give en struktur i det, så man ikke bare får en blød tekstur, når man bider? Du har fuldkommen ret, fordi det jeg gør det her, når jeg har lavet den her fars færdig, så skal den på køl lidt. Vi har selvfølgelig snydt og lavet nogen hjemmefra, men den skal på køl. Og når de så kommer ind, så bliver de formet, når de kommer ud af køleskab, bliver de formet som små kugler, og så kommer de i ovnen cirka 20 minutter. Så kommer de ud, så er de dejligt crunchy, og så passer det med at putte dem i tomatsaucen. Og der er masser af smag, og fordi der også er parmesan i, så får det sådan lidt crunch, og også pinjekernerne. Det er alt sammen med til at give det masser af smag. Jeg har skrevet, at jeg elsker at bruge urter, jeg elsker, at maden smager af noget. Altså for mig, der skal der ikke for meget salt, men der skal peber, og der skal masser af urter i, og det gør man jo også meget i det italienske køkken. Så jo mere urter og ting, der kommer i, jo mere smag får man også ind i kyllingen. Ja, og man kan jo sige, at kylling er jo et protein, som er sådan ret mildt i smagen. Hvad gør du, når du skal arbejde med hakket kyllingekød, som du skal lave 3 retter med nu, for at få
banket masser af smag ind i kødet, så det ikke bliver en mild smag? Jamen det er netop, tricket er netop at få masser af krydderier ind i det, og masser af smag, altså, så man bare egentlig også bare har lyst til at spise, fordi den er så crunchy, når de kommer ud, ikke? Så denne her, den har nu så fået løg, og den har fået parmesan, og den har fået pinjekærne, som lige er ristet på panden, lidt salt, peber og oregano. Så vil jeg putte den i køleskabet, og så vil jeg gå videre til at lave tomatsaucen. Og det er jo det, der synes der er skønne også ved, det italienske køkken, det er, at middelhavskosten, den er jo simpelthen så sund. De spiser masser af bælgfrugter, de spiser masser af grøntsager. Altså man får ikke et måltid, hvor der ikke er grøntsager. Det område, hvor jeg har hus, der spiser man også mad af skaldyr, men man spiser bare, og maden er ligesom det, der bringer folk sammen. Hele dagen går man og planlægger, hvad middagen skal være. Og når man går ned og handler, så mødes folk også og står og snakker om, hvad det er, der skal spises hjemme i køkkenet. Og man kan jo sige, du ved jo det her, fordi du har jo også en madskole i Italien. Og kan du ikke prøve at komme lidt mere ind på den her måde, som italienerne simpelthen, altså, det er jo næsten deres ekstra hjerte, der banker, det er maden, og så har de deres eget. De er næsten de todelte mennesker, fordi maden betyder så meget. Kan du ikke prøve at fortælle det er hellig. lidt mere om det? Jo, det er rigtigt, men maden er ligesom hellig. Det er den, der bringer hele familien sammen. Der er ikke nogen børn, der til søndagsmiddagen rejser sig op, før der er blevet spist op, fordi man nyder maden. Man bruger hele dagen på at finde ud af, hvad er det, vi skal spise fra om morgenen. Står man og snakker om, hvem går til købmanden, hvem henter grøntsager. Alle de der ting, de bliver planlagt hele dagen. Og de har bare en stor tradition for, at man sidder ned. Det er ikke noget, der skal overstås. Jo, morgenmaden er måske ikke det største i Italien. Det er en croissant og en cappuccino. Men frokost, det er stort. Og aftensmaden, også mega stor. Og gerne flere retter. Jo flere retter vi kan fylde i, jo bedre. Men det er jo gladere bliver de. Jo bedre bliver det, ja. Og jo mere fest bliver der. Ja, præcis. Og et godt glas rødvin til, ikke? Ja. Så kører det. Og det er jo også det skønne. De får også tit et lille glas vin, men ikke ligesom her. Man behøver ikke sidde og bunde en hel flaske. Det er slet ikke det, det kommer an på. Man får et lille glas vin ved maden, også tit til frokost. Fordi det bare er livsnydelse, som det går ud på. Og det Hvad er så italienernes forhold til kyllingekød? Hvordan er de gode til at bruge det i deres retter i deres køkken? Jamen, altså, de bruger masser af kylling, og de putter masser, altså en hel kylling bliver hurtigt fyldt op med masser af urter, citroner, konverserede med saltede citroner, der kommer der masser af i. Hvidløg, de elsker hvidløg. I kan sikkert også dufte allerede nu, begynder men masser af hvidløg, masser oregano, masser merian. Altså, de er ikke bange for at bruge krydderier, og de lever jo længe i Middelhavsområdet. Så der må være noget om snakken på en eller anden måde? Der må være noget om snakken, at de spiser sundt. Ja. Så hvis vi kan få inkorporeret det, også i vores retter, så tror jeg, vi når rigtig langt. Fordi det er bare vigtigt, at vi får spist flere grøntsager, og altså mad er jo bare så vigtigt. Jeg vil ønske, at vi vil bruge lidt mere tid på maden nogle gange, fordi det er så vigtigt. Det er jo det, der føder os, og det er det, der gør os stærke. Det er det, der gør næste generation stærke. Og jeg synes også, det er vigtigt, at de får lært at lave mad. Jeg synes, det ville være skønt, hvis der var flere, der turde tage deres børn med i køkkenet. Og altså, det her med, at vi også på en eller anden måde skal give det videre af kyllingekød, et nemt sted at starte, hvis man ligesom skal tage det med videre til andre, og også lave det i store mængder i køkkener. Det synes jeg, det vil være, det er super nemt. De fleste børn kan jo netop godt lide kylling, fordi at det er så mild i smagen, og hvis man er kræsen, også som voksen, så kan man også godt lide at få noget kylling, fordi det er mildt, og så kan man jo skrue op og ned for krydderierne. Det behøver jo ikke at være stærkt. Bare der er smag. Altså, krydderier afgiver super meget. Og det er jo det, der er så skønt ved kylling, at man kan lave det på utallige måder.
Altså man kan jo lave en helt kylling. Nu har vi valgt her at have fokus på det hakkede kyllingkød, og det har vi jo så gjort, fordi at der er mange, der gerne vil inspireres til, hvordan bruger vi det hakket. Fordi der er mange, der ikke ved, hvordan man bruger det hakkede kyllingkød. Og det er synd, fordi man kan bruge det faktisk til alle de samme retter, som man også bruger, almindelige hakket oksekød. Ja, fordi jeg kan bare lige høre dig. En lasagne, hvor der er mange, der nok plejer at bruge hakket oksekød. Præcis. Kan man bruge det der? Sagtens. Og den får ikke en anden tekstur eller en anden smag? Skal man banke flere krydderier i? Altså jeg vil skrue lidt op for krydderierne, fordi kylling er mild i smagen, så det gør ikke noget, der er power på krydderierne, at man ligesom giver det noget smag. Men ud over det, så er det bare at bruge det fuldkommen, som vi bruger kød. Det er vidunderligt at bruge det, fordi det er bare det, vi skal have brugt ud, og vi skal have vores kødforbrug ned, så klimaet bliver bedre. Og vi ved, det er danske kyllinger, det her, og det kan vi jo godt lide at bruge, og de er produceret herhjemme, bruget ud af danske kyllinger, og der er god kvalitet på det, og det smager jo bare godt, så hvorfor ikke? Ja. Nu har jeg i mellemtiden puttet en masse i her. Jeg har puttet courgetter i, så vil jeg tage lidt palmekål, hvis ikke man er pjattet med palmekål. Nej, og jeg så lige, at du puttede courgetter i. Det har jeg ikke set i en tomatsauce før. Nej, men er det et snydetræk? Et italiensk snydetræk, for at man kan få en sindssygt god tomatsauce? Ja, og du kunne også have brugt, andre ting. Altså det er bare lækkert at få snydt lidt og putte noget i. Plus, det giver sådan en smuk farve også. Ja. At det ikke bare er en rød sovs. Det er noget, hvor man kan se, at der er blevet kredset for. Du kunne også putte en aubergine i. Det vil også være lækkert. Det vigtige, når man laver kyllingkød, det er, at man altid starter med at få det brændt rigtig af, så det får den der crunch. Ligesom det her, det kommer, I kan se, det står inde i ovnen nu, kommer smagsprøver ud lige om lidt. Men det gode, det er, at der kommer masser af smag ind i. Og det er det, der er nok er trickset, når man laver kyllingkød. Masser af smag ind i det, masser af krydderier. Få det brændt godt af, så det lige får lidt skorpe og lidt crunch. Så man skal ikke være bange for, fordi kyllingekød er jo også kød, der er ret hurtigt at tilberede. Man skal ikke være bange for, når man skal stege det, blandt andet, og skrue rigeligt op for kogepladen og putte masser af olie og måske smør på. Altså, jeg bruger mest olivenolie, men det er, fordi jeg holder mig lidt til Middelhav, og det er sundere for os end smøret. Ja. Ikke? Smøret, det skal vi nok få. Men det behøver ikke at have høj varme. Det skal bare lige brændes lidt hurtigt af, og måske lidt længere tid. Og langsomt så skifter det jo farve og bliver en lækker farve, og så begynder man at putte krydderier og tomater og ting og sager ind i, og så bliver det bare lækkert. Men jeg tænkte om ikke, at vi skulle begynde at smage på noget af det. Meget gerne. Er der nogen, der gerne vil smage her omkring? Hvad med hernede? Kunne I tænke jer at smage? Det tænker jeg. I er også meget velkommen, folk, der står herude. Vi er ved at lave mad med hakket kyllingekød. Og Maj Knauer har vi på besøg af. Hun er madskribent, og så er hun foodstylist og kogebogsforfatter. Hun er ved at lave mad heroppe, og der er lige ved at være smagsprøver. Så kom endelig med nærmere. De er helt friske. Og imens I står, og forhåbentligvis, at munden den begynder at løbe lidt i vand, så har vi også en QR-kode heroppe og en iPad herover, hvor man faktisk kan signe op til et nyhedsbrev, hvor man kan få inspiration og tips til en grønnere kantinemenu. Og til jer, som også signer op, får I simpelthen også en velkomstgave med en e-bog til, hvordan I egentlig kan gøre jeres kantine meget grønnere, og hvordan I samtidig også kan gøre det med kyllingekød her fra Rose Kylling. Så der er en iPad herover, I kan benytte jer af, og så er der også en brochure, hvor I kan scanne en QR-kode. Og Maj, hvor længe har de fået i ovnen, dem her? Ja. Der er lige ved at blive anrettet. Det er derfor, der er helt ro. Men det er altså mad, der er inspireret af det italienske køkken. Fordi Maj, hun også har en madskole i Italien. Så hvis der er nogen, der godt kan lide det italienske køkken, så er der altså god mulighed for at få en smagsprøve på det. Lige præcis her. Og det er ikke den eneste ret, vi kommer til at smage her inden for de næste 45 minutter. Maj har også 2 andre retter på programmet med hakket kyllingekød.
Og Maj, måtte jeg høre, hvor lang tid har de fået i ovnen, de her De har fået 20 minutter. Okay. Det kommer lidt an på 200 grader, men ovnene kan jo variere, så man skal holde øje. De skal være gennemstegte. Og de skal også have en flot skorpe. Det skal de, og nogle gange kan man også vende den, lige tage og vende dem undervejs, så de bliver brunet hele vejen igennem. Og så kommer de ned i den dejlige tomatsauce med masser af grøntsager, og så kan man pynte dem med lidt basilikum, hvis man vil. Man kan putte lidt mozzarella på, hvis man ikke føler... Italiensk også, det er ikke? Præcis, og vi vil gerne have, at folk bliver mætte og glade. Ja. Så som sagt, det er øjet, der ser, så det skal se lækkert ud. Og kan du lige prøve, du har jo lavet de her kyllingekødboller af hakket kyllingekød, der er kommet nogle pinjekerner i, som er med til at give noget struktur. Den tomatsauce, du har lavet også, er også med til at skabe struktur til retten, fordi den er jo ikke på den måde blendet og helt lind i det. Nej, jeg glemte faktisk at sige, at jeg også har puttet, ud over alle grøntsagerne, har jeg også puttet grønne linser i retten. Så faktisk så bliver man jo dejligt mæt. Man behøver ikke pasta eller et eller andet ved siden af, fordi vi har både det hakket kylling med masser af protein i, og vi har linser i. Så derfor så får man faktisk en rigtig god mæthedsfornemmelse, når man har fået den her ret. Så og kom endelig nærmere jer, der går forbi og stop op og kommer og smag en smagsprøve på de hakkede kyllingekødboller med tomatsauce, som Maj har lavet. Der er masser af smagsprøver. Og der er også mulighed for at sidde ned, hvis man lige har brug for at hvile benene et øjeblik. Og så er der selvfølgelig også flere retter på vej med hakket kyllingekød, som Maj har lavet. Maj, er den her ret hurtig at lave? Hvis man har en hel masse, man skal servere det for, og man måske har en travl dag i forvejen, og skal nå alle mulige andre ting i ens kantinekøkken, er det så en ret, man ret hurtigt kan få Man kunne for eksempel lave farsen dagen i forvejen og sætte den i køleskab. Man kunne også stege de små kødboller, så de var klar, så man kun lige skulle lave tomatsaucen og lade den spæde op. Så på den måde, så kan man lave mad af det. Det kan faktisk også fryses. Så på den måde, hvis man vil lave forud, kan man også gøre det. Så på den måde er det er en ret, der virkelig på alle måder er nem at gå til. Ja. Og som du kan se, selvom jeg har puttet mad, grøntsager og alt muligt i, så er der ikke mere end det er overskueligt, hvad der er i. Ikke? Nej. Men så vil jeg lige vise den næste også, fordi nu skal vi så lave en, der er mere traditionel. Også små kødboller. Denne her gang putter vi også lidt oregano. Man kan også putte friske. I storkøkkener er det jo ikke altid, man har friske. Nej. Så kan man bruge tørrede grøntsager, eller tørrede urter, det er også godt. Men, skal man så være opmærksom på at putte mere i, hvis det er tørret? Man skal altid, nu kan man jo ikke smage på kødet her, men duft til det. Ja. Se om det ser ud, at det giver noget, ikke? Du må gerne dufte af den italienske drøm. Du må godt dufte ned i og se, dufter det, er der struktur i det, ser det lækkert ud, ikke? Men det her, det er en mere traditionel fars, som jeg laver her, hvor jeg steger den af på panden. Igen laver små kugler, så steger jeg dem på panden. Vi har snydt og lavet nogen i forvejen. Ja. Og så putter vi det ned i tomatsaucen. Og den sidste ret, som jeg skal lave, det er faktisk hakket kylling, som er i et fad, hvor de er svitset med lidt champignoner, som I også får smagsprøver på, og så hvide bønner. Så der kommer vi også igennem hele middelhavskøkkenet, som er så vigtigt at få med, ikke? Mm. Og nu alle de her bælgfrugter her, er det noget, som man også er god til at bruge i Italien? I Italien bruger man det. Altså, nu er køkkenet jo stort i Italien, alt efter hvad område du er i. Men italienerne er kendt for at bruge mange bælgfrugter. Det er bare os herhjemme, der ikke har rigtig har fundet ud af det endnu. Vi er ikke kommet med, men vi er på vej. Og vi er på vej. Vi er ved at løbe nu. Vi er ved at løbe det i gang, og vi vil gerne have det budskabet ud af, at vi skal bare spise bedre. Og det er vigtigt, at vi får de grøntsager, så vi kan holde os stærke, også når vi bliver ældre. Ja. Så nu begynder jeg på den næste her. Der kommer også lidt, jeg bruger meget olivenolie.
Og nu snakkede vi om det her med temperaturen før. Du kan godt lide at bruge olivenolie. Det er vigtigt, det kommer op og rammer en ret hård temperatur, så der kommer den her stegeskov på kødbollerne. Ja, nu er det tomatsaucen, for dem her vi snydt med. Det tager for lang tid at lave. Men når de her er færdige, så vil de lige komme en tur i køleskabet lige at stå, og så bliver det formet som små kødboller, som jeg vil stege af i lidt olivenolie på en pande, så de er sprøde på alle sider. Og så kommer de i tomatsaucen, og til den her ret vil jeg nok putte lidt basilikum på toppen og masser af små mozzarella-kugler. Så what's not to like? Det må man sige. Kan du prøve sådan at fortælle lidt, nu har du jo lavet en kogebog, også madskribent, foodstylist, altså kyllingekød som helhed, altså kan det alle ting, kan det både steges, koges, altså er det lige godt, eller er der noget, du helst foretrækker? Altså jeg synes jo, kylling, det rummer alt. Vi kan lave en hel kylling, hvor der kan være mad til flere dage. Du kan bruge skroget bagefter til at lave en dejlig suppe, hvor du laver en kyllingfond. Du kan bruge kyllingbryst, udskæringer. Det var for øvrigt Hønse Marie, der fandt på også udskæringer af kyllingerne, ikke? Og det, hvis man har lidt travlt og ikke synes, man kan overskue en hel kylling. Man kan lave kylling, lår. Det tror jeg, der bliver lavet i morgen. Det bliver lavet i morgen, hvor vi får besøg af en kok, der hedder Philip, som har arbejdet på Alchemist, og lige nu arbejder på en restaurant, ikke en restaurant, i et køkken, der hedder Junk Food, som leverer og laver mad til en hel masse af Københavns hjemløse, som lever på gaden. Så laver de mad hver dag der. Og han kommer i køkkenet, og også kommer til at lave en ret, som man også kan smage, hvis man er her i morgen. Men tomatsaucen er blevet sat i gang? Tomatsauce er kommet i gang. Og i den her, der putter jeg en lille smule rasp også, fordi det er jo mere traditionelt, kan man sige, i forhold til... I forhold til pinjekernerne, som du puttede i før? Ja. Og det raspen også gør, det er, at den ligesom samler kødet lidt. Og der skal også en lille smule mælk i. Det er næsten lidt ligesom man laver en italiensk frikadelle kødbolle, ikke? Og jeg hakker også lidt persille i den. Og det er bare og masser krydderier igen. Jeg putter faktisk i denne her putter jeg både oregano og frisk persille i. Så er der nogen, der siger, at det er farligt med persille. Man skal være opmærksom. Det, der er farligt, det er, hvis ikke man, når man laver retter med persille, så skal man huske, at lige snart, at de er lavet kødboller, så skal det hurtigt, på frost, eller nedkøles, ikke? Så kan man godt varme det op igen. Okay. Der har været nogle myter omkring, at man Der har været myterne, det der med, hvis du har varmet det en gang, må du ikke varme det igen? Ikke persille. Ja. Og så det, der er det allervigtigste, det er, at man får skyllet persillen. Fordi det er tit, fordi folk ikke får, der sidder jordrester eller noget på den, og det er selvfølgelig ikke godt for vores maver, og det kan give dårlig mave. Det skal vi ikke have. Glemte også at sige, at jeg putter en lille smule bouillon. Det gjorde jeg også i den anden. Det står ligesom og koger ind. Og hvis man nu er så heldig, som man har lavet en hel kylling, så har man jo sin egen bouillon. Og jeg gør tit, når jeg har lavet, så bruger jeg skroget fra kyllingen, og så koger jeg, putter jeg en stor gryde med masser af løg, porre, laurbær, gulerod og porre, alt muligt, og så lader det koge. Og så fryser jeg det ned i små isterningbokse. Så har du hver gang, du skal lave din egen. I stedet for at smide skrog ud med det samme, så kan du sige det, og så har du din egen bouillon. Så bliver det lige pludselig til flere retter. Så bliver det bæredygtigt også, ikke? Og det tænker jeg jo også, som du også var inde på med din italienske madskole, at det er jo også noget, de godt kan lide i Italien. At bruge det hele og virkelig udnytte alt. Der er ikke noget, der går ud. Altså, alt bliver spist op. Og det er tit en fornærmelse, hvis man siger nej til second, når man bliver spurgt, og man vil have lidt ekstra mad. Det er illeset ikke at sige, at det vil man selvfølgelig gerne. Og til jer, der står herude, kom endelig indenfor, sid ned, der er smagsprøver på vej med kyllingekødboller lavet af hakket kyllingekød med en tomatsauce, som Maj Knauer har lavet. Og man er også meget velkommen til at signe op til et nyhedsbrev, fordi så kommer det en gang om måneden, og der er masser af gode grønne opskrifter med kyllingekød og en masse grøntsager til kantinemenuen. Og Maj, persillen den er kommet i? Kommet i, ja. Og det gør jo også, at
kødet ændrer struktur og ser grønnere ud og ser dejligt ud og frist. Og det er jo det handler om. Det er at få banket alt det her smag ind i. Hvis man nu ikke kan lide... Jeg kan selv godt lide den bredbladede persille. Jeg synes, der er rigtig god smag i det. Men det er en smagssag. Kan man også bruge kruspersille. Det er ikke det skal komme an på. Man vil også kunne have puttet andre, hvis man sagde, at man slet ikke kunne lide persille, så vil der også være mulighed for salvie måske. Salvie vil også være lækkert. Salvie og kylling bliver brugt meget i det italienske køkken. Salvie kan være en ret i sig selv, hvor man bare friterer salvie til et lille aperitif. Ja. Det bliver det faktisk tit gjort. Og salvie og kylling er jo matchmake. Altså nogle af de krydderier, som vi skal huske, der går rigtig godt med kylling, det er jo rosmarin, det er salvie, det er persille, citron, hvidløg. Alle de der smagsting, vi kan komme ind i, det er bare det, der gør det til et spændende måltid, som man har lyst til at spise. Så nu tror jeg, at vi er færdige med første. Skal vi til at have nye... Vi er færdige med det første. Så tror jeg, så skal vi begynde at have nogle smagsprøver. Interesse for det. Godt, dejligt. Jamen så tror jeg lige, så går jeg lige klar til den sidste ret. Kom endelig nærmere til jer, der står herude, hvis I kunne tænke jer at smage hakket kyllingekød lavet på flere forskellige måder af madskribent, kogebogsforfatter, madstylist og har også sin egen madskole i Italien, Maj Knauer. Så kom indenfor. Der er flere smagsprøver på vej. Og så kan jeg også fortælle, at senere her i dag, når klokken den runder de 13 stykker, så får jeg også besøg af Brian Møller Lauritsen, som er direktør for HK Scan Danmark, som ligesom har Rose kylling brandet, og ham direktør for levende dyr hos HK Scan Danmark, og ham får jeg besøg af, fordi vi nemlig skal have en snak om opdræt af danske rosekyllinger. Så hvis man er interesseret i det, og selvfølgelig også interesseret i flere smagsprøver, så er det altså klokken 13 i dag, og også klokken 15 i morgen. Der får vi her på standen besøg af en kok, der hedder Philip Ejstrup Davidsen. Han er tidligere Michelin-kok på restauranten Alchemist, og lige nu der er han køkkenchef på Junk Food, som dagligt producerer næringsrige og gratis måltider til gadens folk i København.
Kom endelig nærmere. Jer, der er tæt på os her på Rose Kylling. Vi er i gang med at lave forskellige retter med hakket dansk kyllingekød, og jeg har besøg af kogebogsforfatter, madstylist, har sin egen madskole i Italien, Maj Knauer. Maj, vi skal i gang med den tredje ret med hakket kyllingekød. Ja, og det er kylling i fad. For nu har vi lavet 2 retter, hvor vi har brugt kødboller, og hvor det har været i en tomatsauce, en med masser af grønne linser og masser af grøntsager. Og nu vil jeg så lave en, der måske er lidt anderledes, men det er i et fad, hvor den kommer i ovnen. Så det første, jeg gør, vi skal jo igen tænke vores kost ind. Vi skal have bønner. Vi skal ikke kun have kød, fordi når vi får bønner og linser ind i maden, så behøver vi ikke helt så meget kød. Så det første, jeg gør, det er faktisk at riste nogle hvide bønner. Man kunne også bruge nogle andre. De har stået i blød. Man kan også bruge fra dåse, hvis det er nemmere. Dem rister jeg lige lidt af på panden. Mangler det svære. Jeg ville også have puttet champignoner i skiver på, men de er forsvundet ude i det store køkken her. Det er, hvad der sker. Ja. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg rister. Vi føler, at vi ser nogle champignoner i skiver her, og bønner. Det putter jeg så i et fad, og så rister jeg kyllingen af på panden, uden noget, bare i lidt olivenolie, lidt salt og peber. Salt og peber. Lidt salt og peber, men sørg for, at det er ristet godt igennem. Det skal ikke være rødt, det skal være ristet godt igennem. Det putter jeg også ned i fadet. Så nu har vi i fadet både bønnerne, champignon, ristet kyllingkød, og så laver jeg en tomatsauce, som jeg putter over. Og så skal den ind i ovnen og stå og hygge sig. Det er jo en nem ret at lave. En nem, hurtig ret, Ja. hvis man på en dag skal nå at lave til 300 mennesker i sin kantine. Præcis. Så den kan jeg virkelig anbefale. Og at det her er en ret, der er tiltænkt til, at man også skal have pasta til, man skal have andre ting til, eller udgør bønnerne ligesom. Jeg vil sige bønnerne, når man bruger sådan nogle dejlige hvide bønner som det her, så får man altså meget hurtigt en mæthedsfornemmelse, fordi det mætter. Og kylling har jo også, som vi var inde på før, de der 18% per 100 gram protein i, så sammen med bønnerne, så får man virkelig en mæthedsfornemmelse. Så også en ret, faktisk proteintung ret, den her. Det er det. Så hvis man træner, har en stor husstand, helt perfekt. Men der vil faktisk allerede være smagsprøver på den her ret, jeg lige har stået og lavet nu, så kom endelig op og smag. Der er... jeg glemte at sige en ting. Inden den kommer i ovnen med tomatsauce, man kan jo scanne alle opskrifterne, Ja. så putter jeg mozzarella over, revet mozzarella og noget timian. Så når den kommer ud, så har den jo meget velkendt lidt lasagne eller noget andet, men i en meget lettere version. Så ikke lige så tung og ikke lige så fedtholdig som en lasagne, og ligger lidt lettere i maven. Vi holder livvidden lidt bedre i den her, end den typiske lasagne, hvor der også bruger meget pasta. Det gør jo ikke noget, der bliver, man spiser pasta, men prøv at få fuldkorn i stedet for. Og italienerne spiser jo masser af pasta, men de spiser mindre portioner pasta, end vi gør. Det er der, vi går lidt fejl. Ja. Vi laver pastaen først, og så putter vi lidt på, ikke? Jo. Og aldrig putte ketchup på din pasta i Italien før. Øj. Så skal du ikke kigge på mig i hvert fald. Fordi Det er uleset, det gør man ikke. der går vi helt galt. Det er lige så uleset, som at man drikker cappuccino eller kaffe med mælk i efter morgenmad. Det gør man bare ikke, det er no-go. Det er morgenmad. Vi har jo været inde på det, mens du også har lavet de andre retter, Ja. men kyllingekød er jo sådan ret mildt i smagen. Hvad har du gjort i den her ret her for at få banket en verdenssmag ind i kødet? Ja, der har jeg i tomatsaucen banket en lille smule oregano igen, salt, peber, en lille smule, cayennepeber. Det giver jo lidt, man kunne også bruge chilipeber. Men jeg synes godt, der må være lidt pift, fordi igen, det giver bare en god oplevelse, at der er smæk på smagene. Ja.